Tak. Det har været længe sådan i dansk politik, i særdeleshed, når der har været valgkampe eller bare har været borgerlige regeringer, at så har sådan mantraet, eller sådan det evige dilemma, det evige spørgsmål, jeg vil næsten sige sådan den socialdemokratiske raison d'être, har været at slå fast, at det store dilemma i dansk politik, det er, om man vil vælge topskattelettelser eller velfærd. Det har været Socialdemokratiets argument imod lavere topskat, at det tilsyneladende kun kan finansieres ved at forringe velfærden eller ved at fyre en masse offentlige ansatte. Og i den seneste valgkamp havde man udviklet lidt videre på det, hvor mantraet så var, at det var topskattelettelser eller tryghed, som danskerne skulle vælge imellem. Siden da er der jo kommet en ny regering, stadigvæk ledet af Socialdemokratiet, som lægger op til at lette topskatten. Og det skal statsministeren selvfølgelig ikke høre et eneste ondt ord om. Mit spørgsmål er bare i al enkelhed. Hvem er det i den offentlige sektor, som regeringen vil afskedige for at finansiere de her topskattelettelser? Statsministeren. Ja, nu bliver det jo først og fremmest spændende at se, om LA også stemmer imod det her, ligesom man gør med store bededag. Altså, at man ikke længere stemmer for sin egen politik, når den bliver ført ud i virkeligheden. Spøj til side, altså topskattelettelser. Det ved alle jo, at det er selvfølgelig ikke det, Socialdemokratiet har bragt ind i forhandlingerne omkring en ny regering. Vi kom med noget andet, nemlig en ændring af beskæftigelsesfradraget, som er, kan man sige, størstedelen af den skattereform, der bliver gennemført. Så var der stærkt ønske fra andre partier om en topskattelettelse, og så er der så ovenpå det lagt en top-top-skat. Og jeg synes, når man kigger på det samlede billede, ikke mindst et særligt fokus på enlige forsørgere, så kan jeg stå inden for den skattepolitik, der ligger på bordet, som jeg synes er balanceret. Og derfor er regeringens holdning klar på skatteområdet. Og spørger du Socialdemokratiet, nu er det jo statsministeren, der er i spørgetime, jamen så kan også Socialdemokratiet stå inden for det her, fordi det er balanceret skattepolitik. Og det er jo det, vi skal frem til som land. Fordi hvis vi bare siger, vi kan bare hæve skatten på alle parametre, eller vi kan bare sænke den på alle parametre, jamen det bliver landet hverken dygtigere eller grønnere eller rigere af. Men hvis vi tænker os om at kombinere en ny CO2-afgift på landbrug med en skattereform, som primært har til sigte at lette skatten for helt almindelige mennesker, der går på arbejde, med nogle andre målrettede initiativer, ja, så synes jeg, at vi samlet set får en skattepolitik, der er med til at drive landet, fremad. Så er det helt rigtigt, at den her regering lægger op til, at der skal bruges færre penge administrativt, byråkratisk i vores offentlige sektor. Og selvfølgelig, hvis vi vil bruge færre penge på byråkrati, ja, så betyder det jo, at nogle af dem, der i dag bruger tid på netop byråkratiet eller på dokumentationen, ja, dem vil vi hellere have lavet noget andet, blandt andet i den offentlige sektor. Spørgeren? Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at statsministeren finder regeringens samlede skattepolitik for afbalanceret og noget, man kan stå på mål for, og på trods af, at andre partier har haft et ønske om topskattelettelser. Men når jeg sådan i al oprigtighed synes, det er et relevant spørgsmål, så er det, fordi det er noget, vi har hørt i årevis, at topskattelettelser og velfærd stod i modsætning til hinanden. I Socialdemokratiets seneste valgkampagne var det jo så spørgsmålet topskattelettelser eller tryghed med den gode herre Tesfaye, som afsender. Herre Peter Hummelgaard skrev på Twitter, at vi tror på det stærke fællesskab igen af vejen ud af krisen, mens andre partier vælger lavere topskat frem for velfærd og tryghed. Og statsministeren selv sagde i sin åbningstale i 2021, at hvis der skulle sikres kollegaer nok til de opgaver, der er i sundhedsvæsenet, ja, så kræver det, at vi vælger velfærd frem for skattelettelser. Og jeg synes jo bare, det interessante er her, om statsministeren måske vil indrømme, at det er sådan en unødvendig demonisering af sine politiske modstandere, at der ikke nødvendigvis er noget modsætningsforhold imellem. Og hvis der er et modsætningsforhold, jamen så skylder regeringen jo et svar på, hvor er det, man vil skære i den offentlige sektor, hvor er det, man vil nedbringe trygheden for at tilvejebringe finansiering til de topskattelettelser, man lægger op til. Statsministeren? Ej, nu synes jeg, det er nok lige at stramme at kalde det en demonisering, at man har en helt almindelig civiliseret debat om skattepolitik og andet inden for vores offentlige sektor. At det vil jo altid være sådan, når man indgår i en regering, at så kan tingene ikke se ud en til en, som det, man gik til valg på. Og derfor kan man jo finde, ja, jeg skulle til at sige hundredvis, men jeg lader mig bare smide flere sætonger ind på bordet. Altså, man kan jo finde tusindvis af citater fra de tre partier, som på forskellige områder vil afvige fra det, der så er det endelige resultat af nogle regeringsforhandlinger. Men jeg skulle til at sige, altså, det er, sådan er et folkestyre jo.
Altså om kompromiset bliver indgået, når du forhandler regering, eller når vi sidder i forhandlingslokalet og laver reformer og aftaler med hinanden, eller når vi stemmer i forbindelse med lovforslag. Ingen partier får det en til en, som de gerne vil have det. Og som jeg sagde det før, synes jeg, styrken ved den samlede skattepolitik, der nu ligger fra regeringens side, det er, at det lykkedes os i virkeligheden at have et ben i forskellige lejre. Og jeg siger gerne åbent og ærligt, at topskattelettelser selvfølgelig ikke er noget, Socialdemokratiet har bragt ind til bordet. Til gengæld har vi det nok lidt bedre med en topskat og det, der sker på beskæftigelsesfradraget, og i særdeleshed det, der sker omkring enlige forsørgere. Spørgeren? Jamen, jeg betvivler ikke, at der er indgået et kompromis, og jeg anklager heller ikke statsministeren for at begå løftebrud. Og selv hvis jeg gjorde, altså begå endelig alle de løftebrud, som I måtte have lyst til. Det, jeg gerne vil have statsministeren til at forholde sig til, det er, når man i årvis har sagt, at der er et modsætningsforhold mellem topskattelettelser og velfærd, og man så får vredet armen om på ryggen og skal nødt til at indgå et kompromis, hvor man i regeringen vil lægge op til topskattelettelser. Betyder det velfærdsforringelser? Betyder det færre offentlige ansatte? Betyder det mindre tryghed? Eller har det bare hele tiden været en falsk dikotomi, en falsk modsætning, noget, der lød lækkert i en valgkamp, som kunne bruges til at vinde valgkampe, men man godt vidste, at det var noget vås? Står statsministeren ved, at der er det her modsætningsforhold? Og hvad kommer det til at betyde for danskerne? Og hvis ikke man står ved det modsætningsforhold, så håber jeg, at vi kan være fri for at høre på den slags i fremtiden og kan diskutere skattelettelser mere sagligt. Jamen, modsætningsforholdet kan da sagtens være der. Det kommer an på, hvordan man finansierer det jo. Altså, jeg har da set adskillige økonomiske planer fra forskellige politiske partier, hvor man har lagt op til store skattelettelser, finansieret ved eksempelvis at skære ned på andre velfærdsområder, eller ikke følge det demografiske træk, som uværligt, eller i hvert fald med en stor sandsynlighed, vil medføre forringelser for nogle udvalgte grupper i vores samfund. Så der kan være et modsætningsforhold, og alting starter og slutter jo med, om man vil gøre samfundskagen større, når man foretager ændringer, eller man ikke vil gøre det større. Fordi det er klart, at hvis man går ud og siger, der kan laves massive skattelettelser inden for den almindelige offentlige økonomi, som allerede er kendt, uden at gøre os dygtigere eller rigere på den ene eller på den anden måde, ja, så vil der da være en risiko for, når du så skal ud og finansiere det, at det vil betyde forringelser. Så med alt andet, så afhænger det af, hvordan man gør det. Og der vil jeg da bare anbefale, at man gør det på samme måde som den her regering. Og vi siger tak til hr. Alex Vanopslagh og går videre i spørgerækken. Jeg giver nu ordet til hr. Søren Pape Poulsen.